Vidste du, at et barns første 1000 dage er afgørende for, hvordan dets liv former sig? Derfor har jeg sammen med Helen Lyng Hansen, som er sundhedsplejerske, lavet podcasten De første 1000 dage. Mit navn er Imran Rashid, jeg er speciallæge og forfatter og har i 15 år arbejdet med, hvordan menneskers grundvilkår har formet sig som følge af digitaliseringen, skærmene og algoritmernes indtog i vores liv. Det, der er vigtigt at forstå, er, at det ikke handler om, at forældre skal være perfekte, men at barnets hjerne formes af de gentagne øjeblikke i hverdagen, som forældre er med til at skabe. Et barns hjerne er grundlæggende den samme, som det altid har været igennem de sidste 100.000 af år. Små børn har stadig brug for den nærhed og øjenkontakt, den ro, rytme og ikke mindst de voksne, der kan hjælpe dem med at forstå verden, som de altid har skulle. Men verden omkring os har ændret sig dramatisk. Vi lever nu i en tid med skærme, notifikationer og ikke mindst konstant adgang til information, som gør det svært at navigere i de første 1000 dage. Med den her podcast, så har vi ikke tænkt os at give dig flere regler eller mere dårlig samvittighed. Vi ønsker egentlig bare at give forældre mere forståelse, mere ro og ikke mindst et større og bedre indblik i, hvad små børn faktisk har brug for mest af alt, nemlig dig.